Hvad er det, vi skal åbne? Pips i går. Pips med Med Morten Mønster. Morten Mønster. Noget, du skal hjælpe til? Nej. Okay. Det er ikke særlig nemt at skrive. Kører det? Nej. Han kom det. Må se. Det ligner sgu da meget godt. Og så er der også first grade tegnet på hernede. Og hvem er det, der var siden af? Bubi. Bubi. Og så står der også first grade på skoene. Sejt. Tilfreds? Mm. Godt.